I dag blev der for første gang kørt VM-stafetten for firmacykelhold i Rudersdal. Cykelrytternes svar på DHL-stafetten. Motionscykelløb og firmaidræt er nemlig begge mere populære end nogensinde. Fart på over toppen af Geels Bakke mellem Virum og Holte i dag. Cykelryttere i alle farver og størrelser kørt gennem start- og målområdet ved dagens firmacykelarrangement. Så er vi jo rigtig motionister, må man sige. Og mens en holdkammerat svedte på vejen, kunne de andre hvile sig i teltet. Vi giver et godt venskab, og folk bliver rystet sammen på arbejdspladsen. Stilladsteamet har i alt 30 ryttere, som dog ikke alle var med i dag. De kører flere løb hver sommer. For cykelentusiaster har dagens cykelløb de samme kvaliteter, som DHL-stafetten har for motionsløbere. Cykling det er jo lidt mindre hårdt for kroppen sådan i forhold til at løbe. Rytterne kørte på hold af 3, som på skift kørte en omgang på den 14 km lange VM-rute fra 2011. Dengang var tyske Jens Vogt med. Det var han også i dag. This is a bike event for everybody. Everybody can ride the bike at his own speed. I alt 500 ryttere var ude på ruten i dag. Tanken om at lave et socialt arrangement for virksomheder, hvor man kan drøne rundt og hygge sig, og samtidig så kan du give den fuld gas på en 14,2 km rundstrækning, der er både udfordrende og krævende, og har hele VM-auraen over sig. Der har vi været heldige og dygtige at ramme den nervespotteren. Derfor håber arrangøren, at der også næste år vil være VM-firmastafet på Geels Bakke. Og hvis det sker, kører stilladsteamet med igen. Når det her det breder sig, altså hvor godt det er gået i dag, så tror jeg, det bliver en kæmpe succes det her. Der bliver en stor tilmelding til næste år. Tom, til næste år der kommer du til at køre med frode ud af munden, jo. Det bedste hold fra stilladsteamet kørte i øvrigt 140 km på de 4 timer løbet varede. Ja, som vi hørte, så cyklede 500 med i dag. Sidste sommer løb 180.000 mennesker DHL-stafet i København.